Ja, ja, lige præcis. På barren ind til stranden og sådan noget. Hun er også fint, hun er den eneste, der har stået roligt i tønden, hvor olien skyder ud over. Ja. Ja. Du ser mange ting. Ja, vi får hele tiden nye. Altså, gæster ser jo også en masse ting, som jeg ikke ser. Så har vi troen her. Den er helt fantastisk. I den katolske kardinal, der ja. Han står helt og kvæler den her stakkels lille kordreng, eller alledreng, eller hvad det er. Han har også tydeligvis haft læsen lidt for langt ned i altervinen i lang tid. Tydeligvis også en reference til katolske præsters misbrug af, børn. Ja, absolut. Og så ved jeg ikke, om det har noget med sagen at gøre, men Clemens' forældre konverterede til katolicismen, da han var barn. No. Han har ikke selv været religiøs på nogen måde, men han er sådan udtalt på et tidspunkt, at han, altså det der med, at hans forældre prædikede en ting, men måske ikke altid levede efter det på samme måde. Altså lige her synes jeg faktisk også, at han passer også meget godt til magten. Rigtig magten. Ja, det og tvinge noget ned over et barn, eller udnytte et barn. Og ind i det her gennem nye substans af